fint. I er i gang nu. Lad os komme ind i gang. Spillet, ikke også? Ja. Bro, skal ready nu. Vi kommer til at cook. Vores første... Og husk, venner, det her det er vores første stream, så ingen hate, ikke også? Vi er fucking OP. Jeg er OP, ikke ham. Hey, shut the fuck up, fucking asshole. Stop dig selv. Bro, jeg kommer til at vinde det her for hårdt. Det er okay. Jeg kommer til at vinde det her for hårdt. Hvad? Jeg kommer til at vinde det her for hårdt. Det er dumt. Bro, du ved godt, at dine forældre nok kommer til at høre det her. En dag. Stop med at bande, seriøst. Hvad? Bro, jeg kapper bare. Lad os fucking nakke nogle svin. Fucking det sidste. Du kan bare hvad? Det kan måske være vores forældre en dag ser det her. Bro? Hvad har du det at skin på? Det er mit eneste skin, bro. Jeg er nu. Det er det her dejlige skin. Det er det. Jeg er ikke på nogen skin. Bro, så mener du siger, der er jo med at fandme fucking camp. Så lige der. Okay, bro, vi kommer til at vinde det her, okay? Nej, bro, det var skille sygt. Hvor lander vi, lille bro? Ja, der. Okay, bro, vi skal ikke dø med det samme, vi livestreamer. Okay? Nej, til den her. Okay. Der er to, kvinder. Eller? Nej, bro, er der nogen hernede? Det tror jeg. Ja, der lander en af de typiske folk, der er fucking Bluetooth-spillere. Ja, okay. Lidt op. Så gerne, så er det så fuldkommen gay. Hey, der! Fuck! Karl! Hvad? Hvad er der, Seriøst, bro, hvad har du gjort, hvis jeg ikke kom der? Der kommer en! Vi skal have den her! Kom over til den! Oliver, kom nu! Der kommer nogen. Bro, der Hvor blev det? Ja. Bro, der er en oven på taget. Ja! Han er ombandet nu. Hvor er det tyr? Ja. Har du dræbt ham? Ja, jeg er fuldkommen opkukket ham. Bro, ikke tage bilen til en anden bil. Okay. Jeg skal lige have nogle, jeg skal lige have nogle chests. Jeg har ikke noget sådan rigtig loot lige nu. Der er en god chest. Bro, jeg har fundet en virkelig god chest. Der er jeg også lige, og jeg fik et fucking sværd. Der. Og jeg fik et. Det er roligt. Jeg fik et sværd og en SMG. Skal du med? Kom nu. Vent. Bro, jeg har en fiskestang. Kom nu bare. Bro, vi har optaget i 4 minutter nu. Hvad? Vi har optaget i 4 minutter nu. Bro, så når jeg klar til lige så 19 minutter. Det er det sgu nok blive fedt, bro. Bro. Flere games. Ja, vi kommer til at spille et par games. Hvad? Vi kommer til at spille et par games her på vores kanal. Hvad? Hey, har du tænkt over et navn til vores kanal? De gode Fortnite-gutter. Det var faktisk gode fagner, bro. Det kukker. Jeg lægger lidt. Hey, bro. Bro, der er en, der kommer og kukker mig lige om lidt. Og jeg vil kukke hende her. Fucking kukke her. Bro, du ramte mig. Svær. Jeg svarede, vi åbner med op. Kom op.
Nej, bro, jeg vil ikke til at lege alle mulige skib, vi har at lege med ham. Hvor er han? Det er der, jeg ser ham. Har du set ham? Ja, han er på første sal. Der. Han er helt... Jeg er død, bro. Heal. Bro, du døde seriøst til fall damage. Yeah, no shit, bro. Jeg er ikke den bedste spiller, okay? Bro, jeg har en maske til dig. En maske? Jeg har allerede en maske. Hvad for maske har du? Der er en her. Bro, tag en medkit her. Tak. Bro, giv mig det svært. Tag en der. Nam nam nam. Nam nam nam. Nam nam nam. Bare så er jeg fin igen. Bro, min stor. No way, jeg får en død til fall damage der. Bro, på tog. Så kom. Det er svært, det kukker jo. Nej, vi tager ikke på toget til lort. Så er lort. Jeg lægger lidt. Hey bro, til alle dem, der ser den her stream, please subscribe. Det hjælper så meget. Og faktisk det er helt gratis. No shit, man, bro. Jeg tror godt, de ved, hvordan man subscriber. Nå, bro, nogle gange så du også godt gøre sådan, at det koster penge at subscribe. Det er ikke særlig Sigma. Hvad? Det er ikke særlig Sigma. Men det er penge. Gør ind i det! Dyr der. Nej, Bro. Shit, hvor fanden er du henne? De der ordkøbler, der bare skaber. Hvor er du? De der. Se. Op. Og jeg overkøbte det der. Hvor klart det er. Den er så god, det er svært, bro. Bro, hvad tror du, jeg sagde? Jeg synes, hvad er det på mig? Seriøst, der er så fucking godt musik i radioen lige nu. Men, bro, jeg skal have den anden her, så kan jeg få min Ja, bil. der er ikke så bil her også. Jeg har aldrig set så mange biler. Så nu er der ikke noget musik i radioen mere, desværre. Min sussy bakker i det her. Oh, what the fuck? Hvad er det? Så er der bare et ord her. Og jeg følte bare noget. Ordentlig syg, mand. Men bro, skal nu hen og nakke nogle dyr. Nogle dyr. Vi kører bare rundt og hygger os. Bro, herovre, der er fyre. Der må sikkert være nogen. Ja, bro, vi har svær. Vi kukker med svær. Jeg kukker med svær, okay? Yes. Hvad er så en ham? Ja, jeg hjælper ham. Hvor klart det? Og så hjælper jeg mig ham. Han har de gamle skændede, bro. Det skal jo ikke lade ham gøre. Jeg kan ikke dræbe ham. Han hacker. Hvad? Det er en hacker. Vi skal væk fra ham, bro. Væk fra ham. Bro. Nu er det et event. Det er ikke en spiller, Oliver. Hvad? Bare lad mig dræbe ham. Hvad? Bare lad mig dræbe ham. Det er ikke en spiller, nemlig. Det er de der boksen, der får... Prøv at se der. Prøv at se nu. Prøv at høre, han gør noget. Prøv at han gør noget. Det var nu. Tak, det er dyr, bro. Jeg har mistet min yndlingsgun. Der. Fuck dig. Ja, tak. Der er desværre noget, Oliver. Ja, Og jeg tror, det... Ja, det er fuldt. hvor er det? Der. Tak. Der er desværre. Det er fuldt. Prøv at se. Det er bare en Iron Guard. Nu skal jeg nakke nogle dyr, bro. Så nu har jeg 4 stykker. Healing. Jeg har lige givet ham healing. Wow, han kan sælge mig alt muligt narko. Jeg tænkte også til at snakke. Bro, hvad sagde du lige? Jeg tænkte også til at snakke. Hey bro, jeg har noget til at teleport med. Hvad er det for trash loot?
Hvad? Ja, det er så et lorthus, vi lige fik der. Nå, bro, hvor tager vi hen? Væk herfra. Jeg teleporter. Så jeg har ikke den der med det. Hvor er du, lille bro? Jeg kan ikke komme op ad det der bjerg. Eller det der vej. Så vi kan... Ja, jeg sætter bilen. Ja, har du fundet en bil? Ja. Kom her. Bro, jeg kan ikke crash mit spil. Hvad? Jeg har fundet ud af, hvordan jeg kan crash mit spil. Prøv lige at lade være med at vælge bil. Og det var prøv lige så stille. Og så her. Nej, Oliver! Oliver, prøv lige, jeg skal lige vise dig noget. Hvorfor lige ud af bilen? Jeg skal vise dig noget, jeg mener det. Lige fuck up. Du må godt køre. Og så her. Fuck, hvor sygt. Jeg er fuldkommen crash mit spil. Og så er det bil. Ja, sigt. Det er godt snart. Over to the spin. Og det er vi skal, når vi er så. Ja. Så spiller der til jer. Bro, du skal ikke altid bare bruge det svære billede. Hvad? Det er energi. Kom nu, bro. Godt. Skør. Ja, bro, jeg skal lige finde en god gun, så. Bro, jeg har kun en håndpistol, og så har jeg alt det andet. Bro, din håndpistol, det skulle da fucking godt. Stop det, cap. Det er sindssygt godt. Altså, jeg har bare... Bro, nu capper du igen. Bro, jeg har håndpistol på mig lige nu. Prøv at se. Håndpistol. Bro, jeg har endda Altså, skudkort den er- igen. Hey, bro, hvorfor gør du det her, vi... Hvorfor har vi is der? Bro. Og hvorfor vil det stoppe de svært, det der pis? Nej, vi skal ud herfra. Bare så sætter ikke noget. Vent, bro. Jeg kan skyde. Fuck, det er fanden, vi skyde. Bro, hvad kan du allerede have været? Det var det... Bro, det er noobs. Det er fucking noobs. Min tur. Mommy. Bro, nu joiner jeg lige fighten. Min tur. Okay, overkøber jeg det her. Der, du kunne have en guld. Ja. Bag dig, bro. Bag dig, bror. Ej, jeg gik frem på der. Seriøst ikke. Bro, prøv lige at se alt det lort, de havde. Damn, de har meget. De drukket lidt. Jeg bliver nødt til at beholde den pistol. Jeg er urespektet, hvis jeg ikke holder den. Kom. Broski will be cooking in Ohio. Jeg ved ikke, hvor det er om det. Bro, vi skal have en bil. Det er jo sikkert sådan her. Så Okay. Ja. hvis vi får et win, og vi live... Oliver, kan du bare se noget helt vildt underligt på mig? Bro, prøv at se mig. Og jeg kan gøre det hurtigere end dig. Stop det, kære. Nå, bro, vi skal have et Oliver, skal vi lige teste på så? Hey, bro, hvad vil du gøre, hvis du får et populært meme, bro? Bro, man kan ikke engang nå at se min bog. Seriøst, jeg er så bange for, at mor hun kommer og siger, at jeg skal sove. Bro, jeg skal bange til sin mor. Hvor er du? Bag dig. Bro, den her skal bruge, Nu teleporter jeg langt væk. Jeg flyver langt væk. Hvor er du? Nej, så spawner jeg 003. Ja. Og nu kommer jeg til at teleport virkelig langt. Nej!
Hvor jeg kom til at ramme et træ. Jeg er et sted, hvor der er sådan svær ned i jorden, og min fly. Ja, vi skal prøve lige at gå op på det før. Så er jeg level 12 nu, bro. Jeg kunne gå. Kom. For jeg har en autoshotgun. Det er fucking godt. Faktisk. Men bare fuldkommen tilbage mig ind. Bro, du har noget skib i loot, bro. Hvad? Du har noget fucking godt loot. Og jeg har guld og sådan noget. Altså, jeg er legendary. Så Så vi skal lige op. skal vi derop. Bro, vi skal bare finde de sidste af natten. Bro, der er sådan... Der er 8 tilbage. 6 tilbage. Nej, der er 8 tilbage. Gå til det. Nej, der er sgu det. Nej, der er 4 tilbage. Der er kun 1 hold tilbage. Nej, der er 2 hold tilbage. Der er 6 tilbage, det kan jeg se. Ja, men vi tæller med i det. Og vi lader bare de hold dræbe hinanden. Så vi skal lige passe på. Undtagen hvis det er nogle fuldkommen nu, så skal vi bare med spørgsmål. Nå, tæt mig her. Ja, bro, vi har det hele. Vi skal ikke tage ud og køre rundt i nogle biler, bro. Jo, vi gemmer os bare i en bil. Nej, bro, en Antonsen gemmer sig ikke. Hvis jeg gemmer mig ikke, det jeg er for overpowered. Kukker. Nej, man gemmer mig, altså. Der er en stor building heroppe. Town er her, væk, så, Oliver. Væk. Ikke den vej, væk. Town er her. Er de efter os? Ja, det er de nu. Hvor er de, bro? Du kan se den gule hvide cykel, vi skal ikke være inden for den. Den hvad? Den gule cykel, den skal vi ikke være inden for. Nej. Kommer det? Hvor er du? Jeg er ikke fuldt op det hele. Bliver du skudt? Nej. Bare lad op til sagen. Hvor er du hen til den bil? Jeg er motorcykel. Jeg er hen til den. Nej. Og jeg er med på den. Oliver! Jeg skal ud af den her storm, ses. Jeg skal ud på den. Kom. Bliv lidt hurtigere. Det eneste er at sige, ses. Jeg skal og venter. Fint nok, så skynd dig, bro. Jeg kan ikke løbe hurtigere lige nu. Kør. Jeg må dø, bro. Hvad? Hvad dør? Jeg har ikke nok tid til dig. Og jeg overlever nok ikke det her. Same. Nogen er fucking hurtig, og jeg har sådan 20-12 OP. Ja, det når jeg ikke. Godt. Hvor løft mig? Fuck nej. Hvor crownen er lige heroppe. Fuck this. Kom, vi har lyst til Jeg dig. skulle aldrig have vendt om efter dig. Eller bare lige gå ud til lobbyen. Ja. Return to lobby.